Ja, goddag og velkommen til TV-glade Bornholm. Vi har i dag 2 specielle programmer, hvor vi først skal se på Svend Åles. God eftermiddag og velkommen til TV-glade Bornholm. I denne speciale udsendelse vil jeg fortælle om, hvordan man fjerner bark fra sit træ. Det gør man ved at lave knopperne, vi kalder den herovre. Den her, du kan se, den har sættet lige her. Så laver man den her. Og så falder barken af så lidt som ingenting. Roger and over tilbage til studiet. Ja, tak til Svend Åle. Nu videre til vores sidste indslag her i dag, i denne uge. Og det er fra Hygge. Vi er nu kommet til en afdeling af TV-glade Bornholm Edition. Nu skal det så handle om, hvordan man laver et bål på en rigtig måde. Også kaldet Santus. Det første er brændbart materiale, som er yderst vigtigt. Vi har så fået fat i en dør, som selvfølgelig skal på bålet. Og på den måde når man har fået brændbart materiale, er det også vigtigt, at det er tørt. En anden vigtig del af selve bålet til Santus, som vi kalder det, er grene og diverse. Og her der har vi jo spidsfed gran, som er noget af det bedste, man kan få på hele Bornholm. Og hvis vi går tættere på, nede i dybden, som man siger, og det er yderst professionelt, det program. Nej, en bille. Ja. Det første vi gennemgår her, det er det tørt? Kan det brænde? Og er der nogen dyr eller lig? Og er der nogen dyr eller lig i? Og her er det vigtigt i Santus, at man får ild i det, uden nogen kommer til skade, hverken dyr, levende væsener eller lig. Ja. Og så er det ellers bare at prøve at tænde ild i det. Ja, så er vi helt tørt nu. Tilbage til studiet. Roger, over. Bornholm. Og tusind tak til Hygge for denne veldig bra indslag. Det var alt, hvad vi havde at bringe i denne uge på TV-glade Bornholm. I næste uge har vi danske retter på temaet. Og bøf stroganoff. Tak for denne uge. Vi ses.